Programmet er præsenteret i samarbejde med X-Yard og Martech. Altså det her er absolut den dag med højst syg og mest vind. Det er der ingen tvivl om. I dag bliver rigtig, rigtig spændende. Det er også i dag, at vi måske finder ud af, hvor søstærke Anders og jeg i virkeligheden er. Og så kunne vi vel ikke ønske os nogen bedre til det her vejr end Martin Kirketerp til at lære os, hvordan vi kommer til at sejle rigtig stærkt. Ja, det er i hvert fald det, der er planen i dag. Martin han er med, og vi skal ud og se, om vi kan få brudt vores hastighedsrekord, som indtil videre er på 9,2 knob. Vi vil gerne op i de 2 cifre i dag. Ja, det skal vi. Ikke? Jeg tænker, jeg lige binder den fast. Jeg spørger det ikke lige lidt, ikke? binder den der. Super. Nu er det min første dag på båden. Bare lige kigge op og tjekke, at faldet ser rigtigt ud, ikke? At det ikke er snået omkring et eller andet. Så når vi går i gang med at hejse det, så kommer det faktisk op. Og at der ikke er kur ud om et eller andet. Og så kan jeg også godt lide, når det er en ny båd, lige at kigge lidt på rækken og se. Ser det ud som om, den er spændt helt rigtigt op, og det ser godt ud, men det er en rar ting lige at tage et kig op ad rækken og se, om det ser fornuftigt ud. Jeg synes, det ser fornuftigt ud. Ja, man kigger meget på, om den skal lige bøje lidt tilbage. Ja. Ja, nogle gange så kommer der, så står der en mast, der står og peger fremad i toppen, og så tænker nej, det går ikke. Men med sådan et vejr, som vi har i dag, der skal masten vel hælde baglæns, ikke? Jo, det kommer den også til, men, og det bruger vi jo hækstadet til. Ja. Skal vi Hvorfor er det, den skal vende lidt tilbage? Jamen det er jo deep power. Tager du noget tryk ud af sejlet. Man åbner det, altså twister kappen, åbner det og lukker luft ud. Fordi det er jo, vi har jo et sejl på. Vi bruger det samme sejl i ingen vind og op til x antal sekundmeter. Så i let luft, der mangler du power, og når det så blæser 10 meter, så har du sådan set for meget power i sejlet. Og så begynder du at åbne det op og twiste det ud af. Ja. Okay. Og det justerer du på hækstadet. Ja. Så man kan sige, på sådan en tur her, der sidder vi ikke med hækstad hele tiden. Men når vi sejler på ræsbådene, der sidder der en på hækstadet hele tiden i nogle forhold. Hiver og slækker i trykkene hele tiden. Og når det så blæser meget, så er den bare hævet til max power ude hele tiden. Og når du så sejler i 3-7 sekundmeter, så sidder de hele tiden og Jeres LGP-båd, hvad vil den kunne sejle i de her konditioner nu? Der vil vi være omkring de 50 knop. 50 knop? Ja. Og hvad kan vi få den her op på? Rekorden på vores tur her er 9,4 i den her. Ja, men det burde vi kunne slå i dag. Okay, så hvad er målet? Ja, vi skal i hvert fald op i 2 cifre, så. Jamen det er jo. Tager du det, Felix? Husk nu, jeg havde rekorden over Atlanten. Jeg var over 20 knop, Hans. Var det ikke nogen, der gjorde det for jer? Så Jeg sejlede den selv. 20 knop. Det medgiver jeg. Jeg var på dæk, da det skete, så Den er god nok. den kan jeg godt bekræfte. Der ville ikke være noget sejlprogram uden hverken partner eller sejl for den sags skyld, så vi er simpelthen bare så glade for, at Elstrøm de støtter op om projektet og er sponsor. En CGP-båd i dag i de her forhold, ikke? Det er med korsets tegn. Og et par regnbukser i de her dage vil også have været godt, hva'? Når du rammer 50 knop, så begynder det at være interessant. Ja. Se, hvad vi kan få rykket den her skule op på. Ja. Jeg glæder mig. Er der nogle sikkerhedsting, man lige tager, eller er det bare held og lykke? Lad i hvert fald over bord. Ja. Den er rigtig, rigtig, rigtig højt på listen. Det er bare noget bøvl. Det er lige ombord. Og en anden ting, der også er god, det er, når det honker. Honker? Ja, når det blæser. 2 hænder til dig selv, og hvordan du er tilbage, giver du til båden. Man skal passe på sig selv. Altså, der er også nogle ting, der skal ske, men man skal lade være at komme til skade. Hvis man kommer til skade til søs, så er man i problemer. Der er load på alle skøder og alle fald og alting. Tingene slår hårdt i dag. Sådan et vejr som det er i dag, ikke? Ja. Vil du anbefale nybegyndere at sejle ud i det?
Nok ikke på den aller første tur. Nej. Det er altid rart at lære sin båd at kende i mindre vind. Så kom der lige en. Fedt. Og sådan har jeg det selv, når jeg går rundt på en ny båd, jeg kan sejle for, for det er altid rart. Selvom man ved, at det er en topbåd og alting, at det lige er let luft i første dag. Bare så man lige kommer ind i systemet. Det er lidt en easy start. Men er det det her, du kalder let luft? Nej, det er det. Nå, godt. Snart blæser hver dag. Okay. Vi har en god 10 sekundmeter eller et eller andet. Lige slotkassen lige nu, så det bliver en hård start, drenge. Det kunne godt være værre, ikke? Jo, det kunne det også. Altså jeg vil sige, den her tur, vi sejler nu, den sejlede vi jo sidste uge, og der tog den 6 timer. Ja, Og jeg tror, den tager 4 timer i dag. det var da dejligt. Ja. Ikke? Jeg står her, så kan I jo sejle op. Ja. Så skal jeg nok love at slippe dem her, når vi kommer til mig. Så kan vi lige få lidt af sejlet op, før det hele falder ned i hovedet på os. Anders, vil du gå op og trække det op ved masten? Ja. Og så kan du lige tage de 2 sidste sailpars deroppe af. Ja. Så er det bare en med sailpars og hive til. Er du klar, Felix? Tak. Hiv! Og pokker Felix, hiv! Hjælp! Er du med? Kom så! Så nu! Så får du på spændet. Er vi der? Ja. Nu bliver det sjovt. Hvad? Nu bliver det sjovt. Ja. Man kan også se på dit smil. Jeg har lavet lidt kvalme. Så det er skide godt. Nu skal vi også have fuck noget. Det skal vi, vi er Ja. klar. Skal vi få den op? Jeg er happy. Godt. Jeg åbner. Er du klar? Jeg åbner. Det er noget med, Hvorfor er det mig? Hvad? Hvorfor er det mig? pas på fødderne der med snoren. Ja. Kom så, Anders! Så nok have en omgang mere på spillet. Kør du rundt om spillet? Pas på fingrene. Ja. Og så. Trækker du overhovedet? Ja, kom nu! Hvad? Hold da. Man er jo lidt under pres, når Skal vi lige kigger finde på at slække lidt igen, Felix? Jeg kigger på den røde tiklas på bagbordet. Slæk, Anders. Slæk derude. Slæk. 15 cm. Hold der. Lige en lille smule hjem igen. Ja, vi hiver. Der. Lidt mere. Mere? Der. Ja, hold der. Prøv hold der. Lige nu er der rimelig god power i tingene. Det synes du? Båden kan ikke håndtere mere. Hvordan kan du vide det? Jeg kan mærke, det krænger. Vi er ret powerful setup. Det er lige før, vi skal se, om vi snart skal et ræb i på den her halse. Så kan jeg godt lide, at man lige sidder med den i hånden her, fordi der er tryk. Jeg kan sidde med den her, så kan vi slække, hvis der kommer meget tryk. Det er mærke, når vi hiver hjem, så krænger den mere og mere. Ja. Prøv at holde her. Hvis vi bare bliver ved med at hive hjem, så krænger vi jo helt over på et tidspunkt. Jeg kan ikke have mere. Og ja, så nu slækker jeg. Jesper siger, at nu begynder jeg for meget ro og pres, så slækker jeg lige lidt. Fordi nu der skal vi faktisk arbejde for at holde den optimale balance. Og det vil sige, hele tiden træk og slip. Hvis vi er i race mode, ja. Hvis vi er i cruising mode, så kan vi godt sætte den til et eller andet. Men det er rart, der sidder en her og holder lidt fast i det. Kalder du det her cruising mode? Det kommer an på, hvor hårdt vi arbejder. Og lige nu har du mit job på CLGP, hvor du hiver den ind, og så sidder der en mand i den anden ende af rebet og slækker det igen. Er du sikker på det? Nu kan jeg se Jesper, han begynder at stå lidt på roret dernede, så slækker vi lige lidt for ham der. Ja. Men lige præcis på min plads, der er vi flere grinder, fordi det er så hårdt, så vi bytter faktisk hver 20. minut, hver halve time. Okay. Eller hver sejlads, som tager et kvarter. Ja. Fordi du er helt brændt ud. Hvad så de 20 minutter, du har fri? Hvor sidder du så hen? I gummibåden og bare æder kalorier og er klar til de næste 20 minutter igen. Okay. Faktisk lidt det samme princip, Felix har brugt under hele turen. Han er også bare et kalorier. Det gælder igen hele tiden. Jeg har ikke rigtig set ham forbrænde så mange. Han mangler bare arbejde. Ja, Lidt hjem. Vi mærker selv krængningen lige nu. Ja. Og Jesper står med roret, og hvis han synes, at der mangler lidt power, så siger han også, kør hjem. Og ellers så gør vi det også selv. Vi prøver bare at arbejde med det selv. Og så skal Jesper nok fortælle os, om han synes, det er for meget eller for lidt. Ja. Og hvis vi sidder og øffer og ikke er nok hjemme, så siger han, giv mig noget mere, drengen, giv mig noget mere. Lad os lige give den lidt mere på forsejlet.
Jeg synes, det er fedt at sejle sådan vejr her. Man skal bare lige være helt sikker på, hvad man gør, så man ikke får fingrene i klem. Ja. De der helikopter, der flyver rundt og redder folk i Danmark, de har 3 ting, de flyver ud til primært. Det er folk, der har slået hovedet. Det er fordi, de falder i dag, ikke? Ja. Det andet, det er, at de brækker et arm eller et ben. Og den sidste ting, det er, at de får klemt fingrene. I spillet. Ja, eller i en dør, der smækker, eller et eller andet, ikke? Ja. Martin, vi har ikke gjort noget ved heksdagen endnu. Nej, jeg tror, det er jo en god idé lige at Den skal pumpes tørre det lidt op, ja. for at skabe buen. Ja, så får du lidt twist i sejlet deroppe, og du støtter også rækken lidt bedre. Man kan også pumpe for meget, Okay. men giv den noget peber. Hvordan ved man, om det er for meget eller Ja, lidt? men vi kan gå op og kigge på rækken og se, hvordan det ser ud. Og når bådene, du har også et minimum og maksimum og nogle target-tal. Okay. Men jeg er sikker på, at du godt kan give den lidt noget her uden... Den ser lidt noget løs ud. Wiley X, dem har vi på hele turen. De er sponsor på programmet. De laver Captivate-glas, så du kan se igennem vandet. Det er rigtig smart, når man sejler. Og det lyder fuldstændig vildt, at man kan se igennem vandet, men det er rigtigt. Jeg har været vildt glad for mine under alle optagelserne. Det har virkelig været fedt. Lidt vægt, ikke? Og coolness. Så tak til Wiley X. Vi kan gå op og lige kigge på rækken og så se hvordan det ser ud. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Det er jo lige nu, vi har lyst til at gå rundt. Du så gider lige at sejle lidt Hold steady. lige fast. Hold fast i noget, Anders. Altså, det her det ser fint ud. Og det jeg kigger efter, det er, at toppen af masten ligesom bøjer lidt tilbage. Kan jeg faktisk godt se. Den Ja. laver sådan en. Ja, meget, jeg er altid bekymret, hvis de er meget lodrette, eller på nogle gange ser man også noget, der sætter forkert op, og så peger det fremad. Ja. Men det jeg kan godt lide sådan et dejligt naturligt bend. Bøj hele vejen op. Der er vi ude i gradmæssigt her, vil du sige. Ja, Nej, sigt, det er ja, ret meget. noget af den Fem, stil. Det er på glasøjemål herfra. Jeg har set på dem et par gange, og det ser fint ud. Okay. Er I klar, nu kører vi? 10. 10! Ja, hold da. Det vigtigste, når hver eneste gang vi hiver ind i et sejl og slækker et sejl, eller gør noget, det er, at vi lige kigger, hvad pokker vi laver. For der er ingen grund til at kigge på spillet, men kigge på sejlet. Ja. Det er der, du hiver. Jeg tror, jeg kigger på spil. Ja, men man skal vende sig til at kigge på det, man laver. Fordi det her, det skal nok være der. Ja. Du har ret. Makes sense. Det her, det er jo den, der styrer krængningen lige nu. Ja. Og hvor meget krængning vil man gerne have? Så meget som muligt. Nej, du kan sagtens krænge alt for meget også. Okay. Altså TP52, de ligger på 23 graders krængning på kryds. Det er optimalt. Hvis vi krænger 26 grader, så går vi langsommere. Okay. Og hvis vi krænger 20 grader, så kan vi også... hurtigt. Nej, så går det også langsommere. Altså står du og sejler den på en måde nu, så den bliver behagelig for os? Nej, jeg står og sejler, fordi nu vil jeg op og have noget fart. Prøv lige at kigge på spillet nu. I princippet skal vi bare lige frem her, ikke? Og så får jeg bølgerne sådan smurt ind bagfra. Så når jeg sådan ude i min side her kan se, der kommer en stor en, så begynder jeg lige at falde lidt af, sådan som jeg får snuden til at køre nedad. Nu kan se, der kommer en stor en her. Nu må lige se, hvordan den løber for os. Og vi får et skub bag, for det vi er ude efter, det er jo sådan at få skubbet bag på båden. Ja. Men det bliver bedre, jo længere vi kommer frem. Fordi så skal vi falde noget mere, så kommer vi til at sejle mere parallelt, eller hvad skal man sige, vi får bølgerne mere ind bagfra. Nu får vi dem lidt på siden, så er det lidt svært. Men kan I se, hvad det er for et vejr, vi sejler ud mod? Ja, det er champagnevejr igen, jo. Det bliver det. Hvad Det bliver champagnevejr igen. Champagnesalat, ja, det er rigtigt. Det bliver flot. Okay, nu har vi et godt tryk ned her. 10-7. Men så prøv at forestille dig at sejle 50. Ja. Du keder dig faktisk lidt nu, Martin. Jeg synes, det er smadret hyggeligt selskab. Ja, men sejlads er Men kedeligt. det er ikke... Nej, det er dejligt sejlads. Det er noget anderledes. Ja. Men jeg er ikke lige så hooked på de 10 knop. Skal I styre lidt? Eller? Det kan godt være, vi skal det. Den kan godt, når du vil dreje den sådan specielt ind mod landet, så kan det godt være, at du lige skal tage ved og sådan lige nødt den. Du kan bare spænde den fast i rettet, Felix. Ja, god idé. Du kommer bare ind foran mig her. Så tror jeg her under Piotter. Har du det? Ja. Den er lidt hård. Men da vi satte store sejlet, og den kurs, vi lå og sejlede
de 10 minutter, Ja. der har det været hurtigere at sætte reb i. Men det betyder, at vi reducerer størrelsen på store sejl. Det bliver mere behageligt at sejle, det bliver nemmere at sejle, og det går væsentligt hurtigere. Der er ingen fordele ved at ræbe for sent. Nej. Det er selvfølgelig klart, hvis man ræber for tidligt og mister noget power, man egentlig godt kunne bruge, så er det også langsomt. Hvis man skal være lidt teoretisk, så når vi accelererer ned ad bølgerne, så kan vi godt stå her på eneste bølge bare og skovle hjem på grinderen. Og så slik igen, når vi er nede. Og så slækker vi, når vi begynder at sejle langsomt igen. Fordi apparent wind, den står og ændrer sig hele tiden. Er den svær at styre? Det er i hvert fald noget andet end de andre dage, vi har sejlet. Ja. Altså man skal koncentrere sig lidt mere, ikke? Fordi luften Og også... ned. Oh. Når du sådan mærker, at den der snude, den forsvinder derude, så skider du lige på din kurs, og så går du nedad, kører den bare. En måde at tænke på, ikke? Ja, det kan godt være, at vi vil ende derovre. Men tænk på, at du har en rød linje foran dig, som du bare skal fange hele tiden. Ja. Du skal bare afsted. Vi skal have båden til at gå over stok og sten. Det prøver jeg også, Martin. Ja, nu er jeg vant til at sejle kapsejlads, og det er du ikke så meget. Ej, Det er også derfor, jeg sidder automatisk herude som modvægt. Ja. Lige nu gør jeg mere for båden, end du gør, bare ved at have vægten heroppe. Det er fordi Anders han nægter at acceptere, at han vejer over 40 kilo. Ja. Altså vi må slet ikke snakke om det. Og det er Fordi også sidste uge, der sad han også forkert, der flyttede han sig, så sejlede vi knop hurtigere. Og hvis, det er alligevel noget. hvis vi nu er i herude... Jeg nægter. Jeg bliver her. Og så er det. Man sidder også behageligt. Ned, den vej. Den er giga, den her. Ja, vi får den. Kan du mærke det nu? Vi får den. Ja, vi der. 11. Ja, men jeg kom ned af den. Jeg kom ned af den. Vil du have den på 12, så kan jeg godt sætte mig op, Felix. Nu kommer en til. Skal vi give den til ham? Skal han Lige have lov? snart du har kørt tror ned, ikke. så søger du mod højre Jeg har her. lidt modstander at give Felix ret. Men hvis vi nu var ude i noget mere aggressivt sejlads, så sagde jeg, nu går I ned, og så tager I alt, hvad I kan finde nede under dæk. Og så hiver vi det her op på den højre side. Nå, Felix, nu er vi klar til at nå de 12. Ja. Ikke? Nu er Du jeg har taget nu her. luften til det. Laver du for storen her, Ja, jeg er klar. og så prøver vi at se. Så gør vi det, Felix. Prøver. Skal vi Skal vi kraftedeme. Skal vi bare lige fange en god bølge her og se? Optimer din fart med Martin Kirketab. Der kommer måske noget her. Kom Kom så! Kom så! Så siger den 10. 10 sekunder. Ej. Se, der sker jo ikke meget jo, når jeg bare slipper. Ja, så tag en omgang af. Se om du kan holde den der. Jeg ved ikke, hvor meget tryk der er på den. Skal vi bare være ærlige og sige, at det ikke var meget, Anders og jeg, vi vidste om navigation, inden vi begav os ud i de her programmer. Så tak til vores partner Raymarine for at levere noget udstyr, vi rent faktisk kan intuitivt få forholdsvis nemt finde ud af, så vi kommer sikkert hjem igen. Og det er super smart. Prøv at se det. Ja. Sikkerhed er noget, der er vigtigt her til søs. Og sådan noget som det her, det kan vi ikke lide, fordi alt snor ligger oven i hinanden. Ja. Og hvis vi lige pludselig skal droppe storsejlet, så skal vi til at rode alt det her gejl ud. Så vi skal rydde op i det her. Og så også fordi jeg er lidt miljøskadet, det er ikke altid, jeg stoler på de her jammer. Okay. Så kan jeg godt lide, fordi storsejlet er ikke noget, det skal i princippet være op resten af turen. Men jeg kan godt lide, at man lige bare man kan kun give den en knude her, ikke 2. Fordi hvis jammeren så lige pludselig smutter, så selvom den ser lidt løs, så bliver den holdt stram her, bum. Så falder storsejlet lige pludselig ikke ned i hovedet på os. Så kan du altid tage den her og sætte den på et spil, og så bare hive til. Og så er det ligegyldigt, hvor stram den er, så kommer den op. Det er smart. Og så synes jeg, det er rart, at storsejlsfaldet er klar til at droppe. Så det vil jeg jo lige finde enden af her. Det var faktisk Felix, der har efterladt det sådan der. Jamen, så må han lave nogle strækker. Skal vi lige have Så en hvis du snak finder om? enden af det her, Ja. og så starter du med at smide den ned. Skal der være knude på? Ja, det er rigtig fint. Jeg kan faktisk også godt lide. Jeg kan godt lige have lidt mere afstand bag ved knuden. For hvis man en dag får brug for at gøre et eller andet, så Så har du lidt så har du lidt mere at arbejde med. Så er du binde forlænger på. Det er rart, der lige er lidt afstand bagved. Der er meget værd beredt. Der er meget at være beredt, ja.
Vi kører den pænt ned her. Ja, fordi så hvis vi lige pludselig har brug for at tage store ned, så ligger det ikke i en bunke. Så kan jeg bare gå op, hive knuden op, åbne det, og så flyver det ned. Ja. Men det kan jeg ikke, hvis det ligger her, og der er knuder på. Den her, den bruger vi jo, den er aktiv. Så den vil jeg bare lægge oven på hinanden her. Man kan godt lige forsøge at lave et 8-tal. Sådan. Så er den fin. Så hvis vi lige pludselig skal rulle forsejlet ind, så er den her faktisk klar. Så er den klar til det. Jeg er miljøskadet, så det er rart at få affald væk, så man ikke falder i det dernede, når vi sejler. Vi har tilbragt tid nok til søs til at du ved, at jeg kan godt lide, at den er ren og ryddelig. Det er jo ikke bare, du kan godt lide det. Det er et krav. Det er krav. Ja. Og når man så kommer hjem og kigger på mit hus, så tænker man, hvordan kan det være et krav? Nu sejler vi så platlands, og nu bruger vi faktisk ikke forsejlet. Så jeg vil lige så godt få rullet den. Det står bare og slår derude. Og nu skal du bare hive til, og så skal vi se, hvor flink jeg er ved dig. Nu må du bare hive til. Så er vi vist til at være der. Kig derud. Nej, det er det der. Man kigger ikke på det. Nej, man skal kigge på, hvad man laver. Ja. Men det er nok højst sandsynligt, den her, vi skal bruge igen lige om lidt. Ja. Og det ser avanceret, det du er i gang i der. Det er slet ikke så avanceret. Men det ser da pænt ud, ikke? Ej. Sådan har det altid set ud i de andre programmer, vi har lavet. Det vil jeg bare lige sige. Ren båd, pæn båd, sikker båd. Ren båd, pæn båd, sikker båd. Nå, hvad hedder det? Jeg har noget til dig. Ja, det glæder jeg mig til. Er det godt? Nej. Jo. Nej. Kan du få den her også? Ja, den er jeg glad for. Den vækker minder, ikke? Jo. Hvad minder den dig om? 3 lange uger. Alt for mange Pringles. Ja. Og kun Pringles. Ja. Hele vejen over landet. Ja. Det var simpelthen de eneste snacks, vi havde med. Og det er jo sådan set et meget godt råd til andre, der skal ud på en lang rejse, ikke? Varierede snacks. Varierede snacks. Lad nu være med at købe de samme snacks til 3 uger sejlads. Og det værste var, at vi havde dem fuldstændig uden smag. Her der var i det mindste cheese and onion på. Det synes jeg, du skulle have. Ja. For vi havde kun de røde og de grønne. Vi opgraderer. Okay, jeg prøver at rode lidt med toilettet. Ja. Så spiser vi nogle Pringles i stedet for. Med smag. Slægt spiller. Ja. Nu har vi en spiller. Så fik vi båden over 10 knop på den her tur, Felix. Det er det hurtigste, vi har sejlet den. Ja, det er det faktisk, men mindre kunne vel heller ikke rigtig gøre det, når man har en fyr som Martin Kirketab med ombord. Ej, nu vil jeg sige, han er ligesom styr på det. Og jeg må jo sige, altså jeg fik grindet, som jeg aldrig har grindet før. Men så skulle man prøve grinder.com. Kan man lære mere der?